Jamen, velkommen til dagens webinar. I dag vil jeg snakke lidt om den nye elastoplastiske materialemodel, der er kommet med i Webdesign 23. Og jeg har Anders med. Anders, han vil svare på spørgsmål løbende, så vidt det er muligt. Og så må vi se undervejs. I bliver selvfølgelig alle sammen samlet op og sendt ud bagefter. Før vi lige går sådan rigtig i gang, så vi bruger det her GoToWebinar til at hoste systemet, og I har sådan en dialogboks, den kan I minimere, hvis I ikke vil have den til at flagre. Og alle de spørgsmål, I eventuelt skulle have, eller ting, I har lyst til at sige, dem kan I skrive i questions-feltet. Og det samme gør sig egentlig også gældende med billedet af mig og Anders. Det kan I også gøre mindre, hvis I ikke har lyst til, at det skal fylde så meget. agendaen for i dag, det er lige overordnet set det plastiske modul. Hvad vil det sige for Webdesign? Så en del omkring teorien bagved, og så snakker vi lidt omkring praksis, så praktiske eksempler og hvordan I kan køre det igennem. Så først og fremmest fra 23 frem, så er plastiske beregninger noget, man skal have en licens til, fordi det kører i sit eget modul. Så fordi at det, der er introduceret til 23, er så stort og omfangsrigt, så er det blevet samlet sammen med de allerede eksisterende enkelte plastiske begrænsninger, man kan sætte for f.eks. understøtninger og trusses. Det fungerer meget simpelt, sådan at hvis I sætter et kryds i PL og har plastiske begrænsninger, så leder den efter den her licens. Så hvis det er noget, I skal have, og I skal kunne køre det her, så skal I have en plastisk licens, og så kan I selvfølgelig bare tage fat i Anders. Ja. Hvis I har noget med plastiske begrænsninger, I har kørt, så virker 22-modellerne selvfølgelig stadigvæk, eller tidligere modeller virker også, og hvis det er vindkryds, så kan I køre med brittle, hvis det stadigvæk giver en retvisende lastnedføring, så tjekker den ikke efter den der. Det her er det første udgave af vores komplekse model, og det, der ligesom kommer med i første omgang, det er en metode, hvor I kan analysere jeres beton, altså I kan visualisere og analysere og se, hvordan opfører den sig elastoplastisk. Det er det et eksempel på en væg, der bliver belastet, og her kan I se, hvordan den danner trykstrenger, og den kommer til at danne trækstrenger, og så er der nogle neutrale zoner, hvor netopvægen også kommer til at blive aktiveret, og I kan regne elastoplastisk for almindelig stål også. Så i det tilfælde er det en samling, der er modelleret i Webdesign og eftervist her i. Så noget mere komplekst end det, I vil kunne lave med klassisk steel joint, og også nu fordi det er muligt at få den til at flyde, så ikke bare en klassisk elastisk beregning. Men fordi det er første udgave, så er der selvfølgelig også en del ting, der kommer til at ske. Først og fremmest så er der udvikling i løbet af 23-modellen, og der er allerede nu et nyt resultat, klar til at kunne komme ud med en service pack, når det er, altså, er klar på den måde, at det er lavet, men nu skal det testes og køres igennem osv. Jeg kommer til at vise det i dag, og det er bare spænding og tøjningsplot. Og derefter kommer, vi har selvfølgelig en masse idéer til, hvad man kan bygge videre med, men vi kunne rigtig godt tænke os, hvis I kommer med feedback til, hvad I ønsker i forhold til, at I kan anvende det her til at dokumentere, og I føler, at den viser det, den skal, og så videre, og brugervenligheds ting. Og derfor kommer det højst sandsynligt også til at fortsætte efter 24 også. Så som det er nu, så er der nogle ting, der ikke er koblet sammen og så videre, men det kommer jeg til. Så vi tager teorien først. Jeg går ikke hardcore i dybden med den. Vi har en teorimanual, I kan læse, men jeg vil bare stadigvæk lige jule hen over de forskellige ting, som er her i. Så først og fremmest materialemodellen for beton. Der følger vi Kupfers beskrivelse af, hvordan flydefladen ser ud for beton under biaksialtryk. Så vi kender klassisk, hvis det er enakset tryk, så er der en trykstyrke, vi kan regne med. Det er den, vi plejer at bruge, men hvis der er tryk i to retninger, så kan man altså regne med en større styrke. Og der har vi lavet en model, der passer ret godt til Kupfers. Og den ligger sig inde i programmet. Og derfor så vil I også kunne se, at hvis I har tryk i to retninger, så kan I opnå en større trykstyrke, før den begynder at flyde, og det viser jeg lige om lidt. Udover det på den her kurve, så kan I også se, at i forhold til trækdelen, så er det bare sådan en lineær betragtning i forhold til, hvor meget den kan tage. Og I kan vælge, om I vil have træk med, eller om I ikke vil have trækstyrken med. Det er sådan set det. Sådan relativt simpelt. Så jeg har et hurtigt eksempel her. Et betonfelt med tryk i en retning, og så et betonfelt med tryk i to retninger.
deformationsfiguren ser sådan her ud. Det er som forventet. Og her har I så, hvad den kan holde til, før den bryder. Så jeg har smækket lidt mere last på, end jeg ved, den kunne holde til. Så jeg har brugt C25, og så har jeg regnet ud en parterrekoefficienter. Den kører så igennem til 80% i det første scenarie, og det giver 25 megapascal. Og der lander vi jo i stedet i omkring 1 hernede, eller vi lander på 1. Nu ved jeg så ikke, om det her det er sigma 1 eller 2 retning, jeg har fået modelleret i. Men om ikke andet, så kører vi i hvert fald langs aksen hele vejen. Og så i det her scenarie herover, der har vi så punktet herop i enden, hvor vi får noget ekstra kapacitet. Så 28,95 megapascal, og jeg kan også overføre 93% last. Så det ligger indbygget ind i materialemodellen. Så har vi en masse indstillinger, man kan lave, og den her simple figur, det er nok den mest illustrative måde at vise det på. For arbejdskoden for beton, der kan I køre en kompleks en, eller I kan køre en, der er super simpel. Så først og fremmest for trykdelen af arbejdskoden, der kan I fortælle, om I vil have simuleret plastic hardening eller ej, altså om det skal medtages. Det er primært for deformationen, altså den endelige deformation, hvor meget bliver den, og ikke så meget styrken. Så den kan I så vælge at slå til eller fra, alt efter hvor det er vigtigt for jer. Hvis I slår den fra, så er den linjeelastisk, idealplastisk. Hvis I sætter den til, så har den det her krumme forløb. Så er der selvfølgelig knusningen af beton, så skal den have det med eller ej. Så det kan I også slå fra, hvis I kunne tænke jer at se, hvordan den opfører sig, hvis ikke der er en begrænsning. Men det er selvfølgelig det, der gør, at vi er meget glade for vores metode, der er lavet, at det er indbygget ind i analysen, at den tjekker tøjningen. Så for træksiden, så er der først og fremmest, skal den kunne tage træk eller ej. Og det kan man sige nej til, og så følger den bare plastisk 0 hen ad træksiden. Man kan også sige ja, så går den ned til trækstykken af betonen. Og så har vi derefter muligheden for at medtage tensionstiftning eller ej. Så altså, når trækstykken er opnået, skal den så miste al kapacitet med det samme, eller skal det gradvist aftage derhenad. Det er sådan set det. Det I så bliver mødt med i programmet, det er den her dialogboks. Og der fortæller I, om I vil køre den analyse eller ej, altså om I vil have den her materialemodel inden for jeres, altså i jeres element. Så om det skal være plastic hardening, så er der crushing delen, det var den derop. Så er der tension strength and plastic flow rule, det er bare det med, at der skal kunne tages træk. Tension stiffening. Så kommer noget med reduceret compression strength in case of lateral cracking, det er effektivitetsfaktoren. Og så er der en reduceret stivhed på tværs af pladen eller skallen, på grund af revner også. Og så til sidst ultimate straining rebars. For nogle af dem her, der har I forskellige modeller, for eksempel for crushing, tension stiffening og reduced compression strength in place of lateral cracking, der ligger der nogle forskellige muligheder inde i programmet. For den første af dem, den der hedder crushing, der er det fordi, at den tøjningsbegrænsning, vi har fået oplyst, det er for enakset påvirkning. Så det, der foregår i programmet, det er, at den finder en ekvivalent tøjning på baggrund af de tøjninger, der er i programmet, så i den ene og den anden retning, og så bestemmer den, hvad svarer det til en ekvivalent tøjning, og så opmåler mod brudtøjningen. Og der er altså forskel på, hvad for nogle af dem her, man kører, og i forhold til, hvad for en I skal vælge, der vil jeg anbefale, at I kigger i vores manual og læser i referencerne. Alternativt kører igennem, og så tager den værste, hvis I vil være på den sikre side. Men det er altså dem, der ligger inde i, og I ser dem her klippet ud. De kommer direkte fra vores manual. Så for tension stiffening, det her det er den helt simple måde at beskrive tension stiffening på, så jeg opnår trækstyrken, så starter microcracking, og så aflastes den lige så stille, jo mere I trækker i den, og så til sidst så kommer de der synlige revner. Der kan man bruge en Hinton-model, som er meget lig den her, man kan også fjerne det, sætte den til 0, og så ligger der en herinde, der hedder Vecchio, og den er god til for eksempel, hvis det er et forskydningspåvirkning, der dominerer. Men der er altså forskel på, hvad for en man skal køre, hvis man vil have noget, der passer godt til skiver, og noget, der passer godt til plader. Det står også i manualen. Alternativt, så kan I jo sætte den til 0. Men hvis man sætter den til 0, og det er sådan noget FE-teknisk noget, som også er en del af det her, den er mere stabil som motor, hvis man har det på, så kan man bare sætte trækstyrken til noget meget lille i stedet for. Men altså det med, at den ikke opnår 0 hele tiden. Så er der effektivitetsfaktoren. Så I ser her,
det er klassisk, det er sådan, der skal indarbejdes, så hvis den finder bare i knudepunktet, i hver enkelt knudepunkt, baseret på de tøjninger, der er, hvad for en effektivitetsfaktor skal den køre med, og så justerer den så, hvad hedder det, betonstyrken derefter. Og I ser her de modeller, vi har indlagt i programmet, og de er også alle sammen beskrevet i vores manual, og så kan de justeres herover. Så kommer der det med reduceret forskydningsstivhed. Det er meget simpelt sådan, at hvis ikke der er en rev, så er stivheden ligesom 1 ud af 1. Og så vil den reducere stivheden løbende i takt med, at den opnår trækkapaciteten. Og så får en større og større tøjning, så falder den der stivhed mere og mere. Så er der selvfølgelig modellen for stål. Det er for en Mises. Der er ikke så meget andet, end at man kan sige til den, om den skal tjekke tøjning eller ej. Så det er det, der foregår ind i programmet. Ja, det er sådan set. Det er den sidste hernede. Så det her det er det eneste, der har noget med rebars at gøre. Det er præcis det samme, I vil se, når I har en skalmodel, som I vil regne, altså, hvor det er rent stål. Så får I ultimate strain, og så får I muligheden for at se, om det skal være elastoplastisk. For at stå, der skal I bare selv skrive ind, hvad brudtøjen der skal køre med. Så lidt i forhold til hvad der foregår i FE-modellen. Den laver den her skal om til noget, vi kalder en LPSM, så en Layered Plastic Shell Model. Og den her Layered Plastic Shell Model, den består først og fremmest af en række lag af beton, og så bagefter nogle stållag. Det her det er sådan en ordnet figur, der fortæller lidt om, hvordan det fungerer. Så I har et lag, og så går det op til et antal lag, og hver enkelt lag har så sin egen tøjning og sin egen spænding. Og I kan selv styre, hvor mange lag der skal være. Så for eksempel, hvis det er bøjning, så skal der selvfølgelig være nok lag til, at den kan retvisende vise den her udvikling og variation. Er det ren og skær plane kraft og skivekraft, så kan I nøjes med et lag, så længe der ikke er noget udad eller symmetrisk armering osv. Det øger hastigheden en lille smule, så hvis I er i tvivl, så kører jeg med 10 eller 12 hver gang. Noget andet er i forhold til den armering. Den armering, den tager, det er den, I normalt tegner ind i concrete for jeres longitudinal reinforcement. Så det er præcis samme sted, I tegner den ind. Og I kan godt køre en beregning af en enkeltspændt plade, hvor der kun ligger et lag armering i den ene retning, og så kigger den på, om det er nok. Så I behøver ikke at kaste ind over det hele. Den kigger ligesom på det, der ligger der i. Så er der en anden detalje, I skal være opmærksom på, og det er, at når den laver den her Layered Plastic Shell Model, jamen, så kommer nullinjen også til at rykke sig, så der er en neutral akse, elastisk, det er den, I altid har kørt med i 5. design, så det har aldrig givet nogen, hvad skal man sige, udfordringer. Men det kan det altså gøre nu, sådan, fordi nu rykker nullinjen sig op, og så kommer jeg til at få en forskydning på tværs eller en flytning på tværs i enderne. Så nu er det her overdrevet, fordi at den er tegnet som en væg, et vægstykke, der skal simulere bjælke, men det er den samme effekt, det kan jeg vise i et model lidt senere, der kommer fra en plade. Så hvis I nu fastholder den i enderne, jamen så risikerer I ret store tvangskræfter. Så man skal være noget mere opmærksom på sine randbetingelser, end det har været nødvendigt før. Også selvom der kun er lodret last på den der. Al vores teori og det, vi har indarbejdet, det er vi selvfølgelig verificeret, så der ligger i manualen en hel masse verifikationsmodeller, så ting, vi har kontrolleret op imod. En helt almindelig, simpel ting er selvfølgelig bare ren bøjning i en plade. Hvis den er normalt armeret, så er der en analytisk beregning, simpel beregning, som er det, vi kalder benchmark. Og her tager vi ikke højde for tension stiftning, så den har en arbejdskode, der ser sådan her ud, så moment, krumning, og så revner den, og så falder den, eller ryger den her henad i forhold til krumningen, og så kører den ellers deropad. Så hvis vi i 5 design kører præcis samme model, 5 design uden tension stiftning, altså eller elastoplastisk uden tension stiftning, og uden concrete hardening, fordi det er også for komplekst i håndberegningen, jamen så kommer den grønne kurve altså til at køre direkte oven i den blå, så får vi præcis det samme resultat. Og så har vi samme bæren til sidst, så nu begynder den så at flyde i benchmark, men i vores program, så bliver den selvfølgelig ustabil, fordi den lige pludselig ikke har mere diffusionskapacitet. I kan så se forskellen her på, hvad betyder det, hvis der er tension stiftning på eller ej, og hvad betyder det, hvis der er concrete hardening på eller ej. Så ser her, at de stiplede linjer, det er med hardening på, og de ender samme sted, sådan cirka,
men med en større deformation. Så er der underarmeret. Samme historie. Den følger rigtig godt benchmark-analysen. Den grønne her, som er den samme. Og det er samme måde, den opfører sig på, elementet inde i 5-design. Og overarmeret er præcis samme historie. Så her når den ikke at flyde, den bryder bare i beton. Så det er derfor benchmarkset også slutter der. Og så til noget lidt mere kompleks sammenligning. Her er noget fra en artikel fra Daniel Vestergaard og Kasper Larsen, som beskriver en model. Og jeg synes, at I skal læse, men det vigtigste for os lige nu i det her tilfælde, det er, at resultaterne fra vores model og deres model, de stemmer utrolig meget overens. Ja. Alt det her, det står i teorimanualen, og der er meget mere inde i den. Den finder I ved at gå ind på vores wiki-side, så wiki 5 design, bare søg på Google efter det, og så ligger der noget hernede, der hedder Other Manuals, og her i ligger Theory of Plastic Shells, og den er rigtig god, og den beskriver al teorien bagved, og den kommer med alle verifikationseksemplerne, og den kommer også til at fortælle en del om, hvad de her forskellige indstillinger betyder. Så der er for eksempel her også, kan der være anbefalinger til, at man kører den ene Vecchio, hvis det for eksempel var skiver, og så de andre modeller, hvis det er plader, man efterviser. Men her står nok rigtig mange af de ting, I søger svar på, til start med i hvert fald. Så så er vi nået til praksis. Eurocode-mæssigt i forhold til det her, så er analysen indeholder regningsmæssige værdier, altså trykstyrker og så videre i analysen. Så i analysen bliver det kontrolleret, om materialerne kan holde til den påvirkning, der nu engang er. Og vi følger bare normen i forhold til at kaste de regningsmæssige værdier ind. Så for eksempel for stålet, så bliver den gjort regningsmæssigt i ULS, og så har vi karakteristisk over i SLS. For betonen der sker der selvfølgelig lidt mere, men altså vi følger for ULS, hvad for noget retningssigt der er i forhold til, hvordan betonen skal sættes ind, hvad for en styrke den skal have. Og E-modulet bliver modificeret også, og hvad hedder det, brudtøjningen bliver håndteret sådan, at vi tager hånd om krybningen i den også. Så det ligger herinde i, og så SLS-tilfældet selvfølgelig over til højre. Så i Eurocoden nu, det er sådan, at den Eurocode, I har nu, den skriver lidt omkring det her, og den Eurocode, der kommer i Eurocode 2, den skriver en del mere omkring det her. Men det, der sådan overordnet set står, hvis man kigger i den generelle Eurocode, det er det, jeg har klippet ud her, som kunne være relevant. For eksempel, at det overordnet handler om at lave en beregningsanalyse, der finder fordeling af indre kraft og momenter, og så spændinger, tøjninger og flytninger osv. også. Og så at det kan være nødvendigt at lave lokale analyser hvor altså i modellen. Og for analysen så skal man eller kan man idealisere både geometri og opførelsen af konstruktionen. Og her skal man selvfølgelig vælge det der passer. I forhold til det så har vi her klassisk linjeelastisk opførsel. Det vil være nok jeres klassiske 5 model, så linjeelastisk, hvor vi ikke tager højde for revnet tværsnit og alle sådan nogle ting. Så har I linjeelastisk med begrænset omfordeling af kraft. Det vil I nok også kunne gøre i 5 design. Så er der plastic behavior. Det vil være klassisk stringermodel eller Stratton Tie eller brudlinje. Og så non-linear behavior. Og den skriver det her i den Eurocode, som er jo gældende lige nu, at man kan bruge de her ikke-lineære modeller til analyse i ULS SLS, så længe der selvfølgelig er ekvilibrium og kompatibiliteten er tilfredsstillet, og at den skal have en, hvis man siger, en retvisende ikke-lineær model for materialerne. Så står der, at det er vigtigt, at man i lokalkritiske sections tværsnit ligesom kan tjekke, om den er mulig, eller om det er muligt for den at klare den her ikke elastiske deformation, så at vi ikke
flyder mere, end vi kan, så at den er duktil nok til at kunne flytte kraften rundt, sådan som vi har forudsat, og det er jo så det, der ligger inde i tjekket, hvis man har sat strain checks på. Så står der noget mere hernede, som jeg egentlig ikke vil gå så meget med ind i, men altså afsnit 5-7 er det, der det står noget i, og så i den nye Yorkode, der står der en del mere, men altså sådan noget som for eksempel omkring punktunderstøtninger og søjler og så videre, hvor vi almindeligvis stadigvæk vil skulle gå nogle gange og lave nogle særskilte analyser, så skal vi stadigvæk, fordi at altså der vil man, hvis man skulle lave en kompleks analyse, så skulle det være sådan en rummelig model, FE-model, I skulle køre. Det her det er stadigvæk ikke en rummelig model. Nu tænker jeg, at vi går over i programmet, og så kan I se, hvordan det ser ud. Hvordan det ser ud derinde. Så jeg har lidt forskellige ting, og jeg bruger en version, som har betaen kørende. Så det er Night Installeren. Her starter vi med noget, så bare lidt mere simpelt i hvert fald, og så kan vi gøre det større og større. Jeg har tegnet en betonplade i den her, og nu har jeg fået vist armeringen i, det er så i oversiden, så I visuelt kan se det, men det er det samme i undersiden, så jeg har forsøgt at lave en plade med et hul i, der er lige lidt ekstra omkring hul, og så er der ellers koncentreret armering i enderne, og så vil vi køre en elastisk analyse og en plastisk analyse for at se, hvad er forskellen, og hvad kan I se resultater. Så måden I aktiverer, at den vil skal køre en plastisk, det er at gå ind på, i det tilfælde, pladen, og så under material, der ligger der noget, der hedder Plastic Analysis Data. Den trykker på. I den her, der har jeg bare givet fuld skrue og klikket alle sammen af. I kan gå ind og så sige, at I gerne i for eksempel SLS eller ULS vil køre noget andet, end det I gør i de andre, så I kan differentiere imellem dem her. Så I kan gå ind og sige, at I ikke vil have tensionstiftning med i jeres ULS-beregning, men I gerne vil have den med i SLS-beregningen. Så sådan kan I selv styre det. Og jeg har ikke, lige det her scenarie, det er ikke så vigtigt, hvad der står i alle dem her, det er mere, hvordan resultaterne ser ud. Så analysen af den, der er, skal man sige, mesh-mæssigt er der nogle ting, men det tror jeg lige, jeg vil prøve at tage senere. Ellers så er det selvfølgelig bare load combinations setup af dem. Der skal være et kryds i PL, for at den vil køre den. Og nu er jeg så fjernet den i den første, så vi får en elastisk løsning. Og så har vi noget, der hedder calculation options. Så jeg tænker, at der er mange af jer, der ikke nødvendigvis har haft den her åben særlig ofte. Men den kommer I til at skulle åbne, når I skal køre de her plastiske beregninger. Fordi der er nogle faktorer herinde, I kan ændre på, som vil kunne have en betydning for, hvor hurtigt den kører igennem, hvor nemt den kører igennem, og hvor meget den vil kunne finde den eksakte løsning. Hvor nemt det vil være for den. Så først og fremmest, så skal I kigge i Plastic Analysis Data. Det er den her tab, I skal køre i. Så en ting, som kan hjælpe hver eneste gang, det er den, der hedder Global Tolerance Value. Og det er i princippet bare, hvor meget må den afvige, når den kører igennem, og finde ud af, kører de her iterationer, og finde ud af, hvor meget last den kan holde til, og justere stivhed og alle de der ting, som der foregår en del af. Hvor stor forskel må der være på den løsning, den kører videre med, og så er den løsning, som i princippet var den rigtige. For det står i promille, så nu står der 1 promille, så for hver gang den kører det igennem, hvis I skriver 50 for eksempel, det er grænsen, så er det 5% afvigelse I princippet accepterer. Det kan blive til ret meget forskel, men når man kører den på 50 eller 5% igennem her, så er der ret stor sandsynlighed for, at man lige undgår en hel masse af sådan nogle lidt trælse numeriske ting, og i hvert fald hurtigt finde ud af, om modellen kan køre igennem. Så et godt tip til jer, når første gang kører den igennem, kører den igennem ved 50, fint nok, så sæt den ned, så I får en mere eksakt løsning bagefter. Fordi I finder hurtigt nogle ting, som I måske ville skulle kunne ændre, hvis det var, at den ikke kan holde, eller andre ting, hvis I sætter den op. Ellers så i almindelig beregning, så ikke sæt den højere end 20, er nok anbefaling 10 helst ikke. Så er der noget, der hedder max antal iterationer, der skal køre igennem. Den er sat til 50. Det er sådan en generelt fin indstilling. Det kan sagtens være, at I er nødt til at hæve den, hvis I har en lidt kompleks væg eller en kompleks plade, så for eksempel 200 vil ofte kunne hjælpe med, at den kommer i mål. Så I vil kunne se, hvis det er, at den ligesom dør, når den når til 50 normalt, og så kører den ned, og den kan ikke komme videre fra det step der. Det kan selvfølgelig sagtens være, at det er, fordi den ikke kunne holde. Men det kan også godt være, fordi den simpelthen ikke har haft, der mangler lige en iteration mere, hvor den skal kunne få det til at lykkes. Og der hjælper den her op rigtig meget også. Så er der antallet af elastoplastiske lag, så altså lag i jeres LPSM-model.
Og standarden er 10, og som sagt, 10 er fint nok for langt de fleste tilfælde. Normalt set, så er det nok, vil nok sætte den ned, hvis I har en væg, og hvis I er i tvivl, og hvis I synes, den jeres, lad os sige, jeres plade er tyk, meget tyk, så kan det være, at I gerne vil have, I vil gerne have flere lag. Så det kan I selvfølgelig kontrollere. Så er en ekstra knap, som I ikke har her, det vil I nok undre jer over, men den, der hedder Calculate Stresses and Strain, det er sådan en knap, jeg lige har mulighed for at aktivere, så jeg kan få resultaterne med ud for spændinger og tøjninger. Så den er kørt, den her beregning. Og det, jeg har lige nu frem, det er resultatet for momentet. Først, så vil jeg lige starte herud. I får noget, der hedder Plastic Shell Condition som resultat. Den fortæller, hvad for en stadie den er i, og det er både beton og det er armering. Så for beton, der har I elastisk, plastisk, så er der one crack, two crack, og crushing og fracture. I forhold til det her med crack, så er det samme, den er på træksiden af dens arbejdskone der, så står der one crack. Så det er ikke noget nødvendigvis, fordi der er en synlig revne, men allerede ved microcracking, så kommer det her til at stå også inden. Lige nu er jeg i det nederste lag, det er layer 1 bottom, så der revner den. Og I kan se her imellem de her to sektioner, imellem hul, der er der revner i den der retning. Og så i de her felter, hvor der er helt sikkert også momentfordeling på tværs her, der er der revner i begge retninger. Så kan I gå op igennem lagene, og så se, hvordan det udvikler sig, når vi arbejder sig op. Så nu er det lag 5, det er omkring midten. Så til sidst, så er der lag 10. Så her ved lag 10, der er jeg op og har flydning i masser af min beton. Og så har jeg også en knusning. I hvert fald en fracture af min beton her, det er den blå. Og det er også derfor, at jeg kun kunne fordele 80% af lasten. Så nu har jeg altså forsøgt at presse den her plade til absolut max med det, der er lagt i. Og der får jeg 80% load level. Så gør jeg så regne baglæns, og så finder jeg, hvor meget last kan den der holde til, hvis man presser den til helt til grænsen. Så er der selvfølgelig også armeringen herovre, bottom X, hvor I kan se, den flyder og alt det plastiske, og så er der også i bottom Y-retning, der er så ikke noget, der er aktiveret. Der ligger også armeringen der i, jeg har bare ikke tændt den. Så det er stadig elastisk. Det, der er interessant med det her, det er, at nu er det ikke længere ren og skær bare stivhedsfordelt, men det er også kapacitetsfordelt. Så i det tilfælde, hvor jeg presser den her til grænsen, så kommer det til at være kapaciteten, der også har rigtig stor indflydelse på, hvor kraftene de kommer hen. Så inde i mine shell tunnel forces, hvis vi kigger på dem for MX, så er der et elastisk resultat for momentet. Det ser sådan her ud. Sådan ligesom man vil forvente af sådan en elastisk analyse. Og her er den elastoplastiske tilsvarende. Så her bliver momentet i x-retning taget overvejende af kanterne, hvor jeg har den koncentreret med. Det kræver selvfølgelig, at den skal flytte noget på tværs imellem dem her. Og det er selvfølgelig indflydelse på dem, det er også indflydelse på reaktionerne. Så her er de elastiske reaktioner, som er meget, meget ens. Og her er de elastoplastiske, som er koncentreret hen omkring. Den koncentrerede mængde. Så her får I et resultat, der viser jer hvordan den revner, hvordan den opfører sig, om den flyder eller ej. Den fortæller også deformationsfigurer, der passer dertil. Den kommer også til at fortælle reaktioner, der passer dertil. Og det jeg så kan vise nu, som I ikke kan se i jeres, det er det, der hedder plastic shell stresses og plastic shell strains. Så for eksempel for plastic shell stresses, der kan jeg gå ind under concrete, og så kan vi se sigma 2 i in-plane. Så her er sigma 2 kræfterne i planet. For armeringen, der trykker jeg bare på sigma, så kan I se her, hvor meget den flyder. Den flyder ret meget. Så alle de her røde firkanter, det er steder, hvor stålet flyder. Den rammer de her 420 megapascal, som er sat ind som begrænsning. Og der kan I også selvfølgelig også komme til at kunne skifte i lagene. Når nu den ikke holder, så er der et værktøj til at gå ind og vurdere, hvad det gør, den ikke kan holde. For det første er der selvfølgelig det her plastic shell condition. Så der kan man pt. Gå ind og kigge på lagene, og så se, hvad er der nogle af dem, hvor der er crushing eller fracture. Så i det tilfælde er det kapaciteten, der ikke er overholdt.
hvis man nu for eksempel sætter ind, at den ikke skal tjekke tøjningen på noget som helst tidspunkt, så er det jo bare lige pludselig, at den ikke, altså når den har dannet fuld flydeled i det her, så kan den lige pludselig ikke, så kan den ikke presse den mere, så kollapser den bare. Så det kan også være noget, I ser på. Men ellers så ligger det her, plasticity, first unstable state. Translational displacement, det er figuren, der kommer, når den ikke længere kan mere, så den kan man sige på, altså deformationsfiguren, den vil man kunne kigge på, den ser sådan her ud. Og så noget, der hedder unbalanced nodal resultant forces. Så i det her tilfælde er det meget tydeligt at se, at den i det snit, der ligger lige præcis her, simpelthen bare ikke kan mere. Altså den har opnået kapaciteten i forhold til, hvor meget den kan flyde, og så kommer den til som lynårseffekt derhenaf bagefter. Så det er sådan hvad skal man sige, et resultat, der er til jer. Så indtil I får den anden, altså de her plastics strains og stresses, så vil det være den, I vil kunne kigge på. Men man vil også kunne gå ind og kigge på tøjningerne i betongen og i stålet herinde. Der ligger de også. Så det var egentlig den. Så tænker jeg lige, at vi kan åbne en væg her i stedet for. Lidt samme princip, men her har jeg en væg understøttet lodret i siderne, så er der et hul hernede, og så har jeg en koncentreret last i toppen. Og jeg har lagt armeringen ind, så den ligger sådan generelt set, hvad kan man sige, manetarmering, det er så ikke vist i den her, men så har jeg lagt noget koncentreret armering ind hen over hullet og under hullet i den her. Den er så kørt igennem, og jeg får for eksempel deformationsfiguren, der ser sådan her ud, plastisk. Så lad os lige se den med farver på. Så kan I nemlig fornemme, hvor den laver sin flydeled. Så det er den plastiske deformationsfigur her, og det her det vil være den elastiske, I får ved en klassisk beregning. Og der, hvis vi kigger på de gamle resultater, jeg ved faktisk ikke, om de virker for etan. Så det er det elastiske, de absolute trykspændinger, så sigma 1 og sigma 2, så det her det er også trækkraften, så den bliver vist sammen med den her. Så det vil ikke være et retvisende resultat, hvis I skal sidde og kigge de rigtige spændinger, så skal I kigge på dem her, men det giver stadig en god idé om, hvordan den virker. Hvis vi tager den plastiske, og så kører, så ser den sådan her ud. Så den plastiske her kan I tydeligt se igen, trykstrænger hernede til understøtning, trykstrænger herhen til hullet, så kommer der til at være en trækstrænger, hvor armeringen ligger i oversiden her, der kommer også til at være en trækstrænger hernede, hvor armeringen ligger. Så jeg kan gå ind og se her i forhold til armeringen, hvor meget der bliver trukket i den. Så her kan I se, at den flyder i hjørnet herover, den flyder også i oversiden her, så flyder den ned i bunden, og så kommer den også til at flyde lige her omkring understøtningen. Hvis jeg tager i y-retningen i stedet for, så er der rigtig meget heroppe oversiden af hullet. Det vil man også kunne se i resultaterne. For eksempel hvis man sidder og kigger på tøjningerne. Det er det tøjninger i betonen. Og her hvor den ikke kan holde, det er hernede understøtning. Det går galt i forhold til, hvor meget den er begrænset til. Og så i det der sted. Den her, den er... faktisk ikke at huske, hvordan den er sat til i forhold til, hvad den må og hvad den ikke må. Men den er sådan lidt mere, ja, den er lidt mere simpel. Så her har jeg ikke medtaget trækstykken af beton. Jeg har kun sagt til den, at den skal håndtere knusning og overtrækning af armering. Så det er derfor, resultatet ser ud, som den gør. Hvis I nu for eksempel tog tensionstiftning med, så vil I få lidt andre revner. I vil også se en anderledes spændingsfordeling i jeres... I jeres beton, når det er. Her er det ren og skær betontryk, sigma 2, i planet ned igennem. Så her ser jeg kun de her trykstrænger, der vil komme. Og den trækstrænger, man ser, der vil man skulle hente ind i armeringen i stedet for, når man kigger på det. Ja. Så til en model, der er lidt større. Det er en klassisk plade. Nogen har måske set den før.
Men jeg har været inde, og så har jeg sagt til den, kør elastoplastisk på min plade. Og så har jeg lagt et netarmering i, så det samme ens armering overalt. Og så har jeg sat den til at køre igennem. Så først og fremmest, så får jeg at vide af programmet, at den ikke kan holde for netarmeringen. Det kan jeg se herinde, longitudinal utilization. Det er den elastiske udnyttelse. Så den kan ikke holde, så hvis jeg kører det elastisk i det her program, så vil jeg skulle lægge armering i hen over alle søjlerne. Og jeg vil højst sandsynligt kunne reducere det, hvis jeg siger til den, at den skal køre en crack section, altså, så den begynder at revne her, og så vil det ændre lidt på det. Men min plastiske beregning, den er kørt igennem. Så den er kørt igennem uden at vælge fejl, kan man sige, så den kan godt finde kapaciteten til at holde. Hvis I tjekker den inde i programmet, så hvis I går ind i Concrete og bruger det her fluebase check, så er det ikke sikkert, at den står, den kan holde. Men det er jo for eksempel sådan noget som at vi kører Kufras model i analysen. Så indtil videre er de ikke koblet sammen, så I kan ikke bruge longitudinal reinforcement som sådan og så sige, at det her det er okay. I hvert fald, om ikke andet i hvert fald, så vil det næsten altid være en højere udnyttelse, den fortæller her, end den der i praksis vil være. Men jo fordi den er elastoplastisk, og det første, når den begynder at flyde, den sådan rigtig kan optimere, så kan jeg også godt i et lavere stadie af last finde, at den siger overudnyttet, fordi at analysen siger, at det er fint nok. Så I vil skulle trække de resultater ud, der kommer som plots, og så bruge dem som argumentation for, at det altså godt kan holde. Så er der noget med forskydningen også, og det er jo det med den der stivhed, der bliver reduceret, så der kan man optimere lidt i forhold til den fordeling, der kommer. Generelt så er det elastisk fundet, så den forskydningskraft, der kommer, den er elastisk beregnet i programmet. Nu skal jeg lige se. Det er forskydningskraften fundet elastisk, så er der et peak herovre på 403. Og jeg kan ikke huske, om der er peaks mod weakness herinde, men man kunne godt optimere den her højst sandsynligt endnu mere. Nu tager vi lige, og så tager den plastiske i stedet for. Og så er det kun 308 herovre, så den har justeret meget ned på alle de her peaks, fordi den revner, og så reducerer den stivheden, så man kommer til at få en lidt pænere fordeling ofte, når man kører den her end den anden. Den her, den kører igennem, så jeg har ikke den, der fortæller mig, hvad der er, der gør den ikke, altså ikke kan holde, altså hvad der gør den ustabil. Jeg har de her resultater med hvad hedder spændinger og tøjninger, og jeg har muligheden for at gå ind og se i alle lagene, hvordan den revner, altså hvordan ser revnemønstret ud, og hvor meget den flyder i min i armeringen. Ja. Så er der et andet scenarie, som jeg tænker er meget relevant. Nu har jeg sådan en væg her, jeg har eksporteret fra prefab tilbage til 5design. Så den ene væg her, jeg vil gerne vil kontrollere, om jeg kan få den til at holde ind i 5design, hvis jeg siger til den, at den godt må få armering til at flyde. Så jeg har bare ilagt netarmering i den her, og så kører den analyse. Properties, plastic analysis data, og slået hardening fra, og så har jeg beholdt de her ting i den her analyse for at se det. Hvor stor effekt det har. Den her, den er kørt igennem, og den kan godt holde plastisk, så ikke noget med at fortælle mig, at den ikke kan overføre kræfterne, så den kører igennem, men elastisk kan den ikke holde. Og det er sådan en klassiker, når I kører den igennem i 5design, at I vil få sådan få noget det som det her, så kan man lægge en conceal bar ind, og så kan man regne plastisk på tværs ind alligevel med de der kræfter, og så vil det ofte kunne holde, men her er det tilstrækkeligt i princippet bare at få den til at køre den igennem med elastoplastisk. Og I vil kunne se her, hvor meget den flyder. Så det her, det er den zone, den flyder i armeringen, og i det her tilfælde, der er den ligesom ved at bøje nedad her, og den er på vej ud af. Så der er masser af træk i undersiden, og så vil der være tryk i oversiden, I kan se det her i beton. Så det er betontrykket i x-retning. Men her igen, det er samme historie, hvis I vælger at gå ind og trykke på den her ende, som den er nu, plastisk, så kommer den også til at sige til, at den er ikke helt okay. Den kommer til at være meget tættere på at være okay. Og det vil ikke være, det afhænger hvor meget den er, hvor meget den er over, men den har altså fundet en løsning, der kan holde. Hvis I er nysgerrige på, hvor meget den væk kan holde til, så kunne I bare gå ind og modificere lasterne i både det ene og det andet scenarie, og så se, hvad den når op på, før den kan holde. Så har I en idé om, hvor langt fra I er, i forhold til den kan, altså hvor meget den rent faktisk vil kunne flyde.
Ja. Så har jeg en model, der lige viser, hvorfor I skal passe på med at fastholde dem vandret. Og det var faktisk den. Det var den, der kom bagefter. Den, der er åbne, det er resultatet, hvis den er fastholdt. Og her kommer, hvis den ikke er fastholdt. Så jeg har bare lavet en simpel plade, fuldstændig simpel. Og så i det første scenarie, der har jeg ikke fastholdt den vandret. Så her har jeg 23% kapacitet i den last, der er. Og det, I ser her, det er lagene. Så forestil jer, at det her det øverste lag i betonen. Og så går vi ellers dernedad, så til sidst så har jeg vist trækket i armering. Så her kan I se, at de passer meget godt sammen. Tryk i beton, træk i armering, og så revner den stort set i alle lag hele vejen op. Og så er der kun tryk i den øverste, næsten kun i den øverste, i det øverste lag af min beton i midten. Og så kommer det så til at aftage en lille smule derhenad. Men det her, det er jo så det, der viser forskydningen af nullinjen i princippet. Og jeg kan kun overføre 23%, hvis jeg fastholder dem vandret med almindelig stivhed i 5-designen, så uden at gøre noget ved det. Så får jeg det her. Så den kører jeg helt igennem. Til gengæld så har jeg også tryk i noget længere ned igennem systemet. Så i lag 2 også, og i lag 3 er der stadigvæk noget, og så begynder den ellers at revne her omkring, omkring fjerde lag, set fra toppen af i hvert fald. Jeg ved godt, der står lag 7, men det er fordi, det er navngivet omvendt. Og så revner den fuldt hernede for til sidst så at have træk i mængden. Den her, den kører igennem. Så husk at være realistiske med jeres understøtninger og kigge det igennem. Det er generelt utrolig vigtigt, at I er påpasselige med jeres randbetingelser og sådan noget. Så det er lidt nemmere en klassisk 5-design model. Elastisk, men nu er det en kompleks materialemodel og så videre, så det er vigtigt, at I vigtigt, at I er omhyggelige. For eksempel, så kan jeg lige vise noget. Det der Nu skal se her. Det her, det er meshet, jeg har brugt for den her væg, for at få den til at køre igennem. Her har jeg for eksempel været inde og styre og sige, at lige her op langs ved overlæggeren, der skal den køre rent mesh. Så jeg har sagt, at sætte line på, for at sikre, at der ikke kommer nogle trekantede felter derinde. I skal ikke nødvendigvis altid lave det finere, så normalt set, så er I vant til at høre det. Jo finere I laver det, mere præcis bliver det, så kan I peak smooth for at få alle de her singulariteter jævnet ud. Men jo finere I laver det i den her, jo større risiko er der for, at der kommer nogle lokale effekter. Som den normalt ikke har særlig nemt ved at håndtere, og så stopper den ligesom der, men i princippet kunne I godt fortsætte. Så I skal, indtil I har erfaring og bare kan næle det første hug, så skal I sidde og rode med mesh-indstillinger, sådan, altså sensitiviteten. Og det er svært for os at sige, at det skal være sådan her, fordi det afhænger af, hvad for nogle belastninger I har på, hvordan det lige er sat op. Men det bringer mig faktisk til det næste. Så vi har nogle grundlæggende begrænsninger lige nu, som jeg kan sige, forskydningskraft ud af planen, de regnes elastisk, så der er ikke lavet noget plastisk, hvad skal man sige, altså vi har ikke sat at bruge kræfter på at vurdere den plastiske sammenhæng mellem forskydning og så videre, sådan regnes elastisk lige nu, og det vurderes ikke at være nogen større udfordring. Svind medtages ikke, temperatur og internal stress laster medtages ikke, og så kan de ikke kombineres med andre analyser. Så hvis I kan ikke trykke second order analysis, og så få den her ikke-lineære materiale model med ind i den også. Så for anvendelsesmulighederne, når jeg har kommet lidt ind på det, men altså, der hvor det virkelig batter noget, det er jeres væg. Så for plane kræfter, der er der meget at hente. Her har I et eksempel på en lineær model, det kunne være 5 design, mængden armering, og så er der den plastiske løser herovre, hvad den når frem til. Og så en stor time-model. Og så en time-model er selvfølgelig noget med effektiv linjer, men det vil ikke kunne være lige så effektivt som plastic shell-modellen her, fordi vi jo medtager alt det der med, som for eksempel det der med, det er ikke noget problem, det indgår ind i. Sådan nogle kerner, konstruktioner som dem her, der vil man kunne opnå først og fremmest noget med realistisk deformationsfigur, altså den reduktion af stivhed, der er på grund af, at det revner, den indgår inde i analysen, så det er ikke nødvendigt at gå ind og modificere manuelt og sige, at det her det revner nok, og det der det revner nok. Og så er der selvfølgelig også noget at hente i forhold til armering og beton, i at den kan omfordele kræfterne mere effektivt.
der hvor det er mindst sådan direkte effekt på materialeforbrug, det er typisk jeres plader, så sådan helt almindelige pladekonstruktioner som den der er vist her, der vil det ikke altid være den helt store effekt. Her er 6% sparet armering i det her tilfælde mellem de to, men altså om ikke andet, så er det i hvert fald meget bedre for at få justeret ned, så man får taget sit negative moment og rykket det ned, så det positive det op bliver lidt større, så man får optimeret dem. Og i det tilfælde, jeg har vist henover søjler, vil det også være noget at hente med. Altså, hvis det typisk er SLS, der er altså deformationen og revne vidder og sådan noget, som er begrænsning, så er det ikke, fordi den hjælper så meget. Men altså, SLS-deformationsberegning vil selvfølgelig være noget mere præcist. Apropos det, så er det også en begrænsning, når I laver jeres analyse og kigger den igennem. Vi kan ikke pt. Fortælle revne vid, når I kører den der analyse, så hvis I kører SLS-beregningen igennem elastoplastisk, så kan I kun få placeringen af revnerne og retningen, og så kan I sidde og kigge tøjning osv., men vi kan ikke kaste ud præcis, hvad revnevidden er, for det er sådan noget, det skal man have løst ved sådan, med en eller anden videnskabelig metode til at regne det ud. Og så er der en anden ting, man kan bruge det til, fordi udover det, altså en ting, som I også skal gøre, hvis I skal nok det her blive gode, det er selvfølgelig bare at prøve det og øve jer frem. En ting, man kan gøre, det er at kigge på forskellige scenarier, så bare få en idé om, hvordan opfører sig. Så hvis man sidder med en væg, eller man sidder med en plade og tænker, hvordan vil den her opføre sig, hvis den var elastoplastisk? Altså hvis jeg regner på den sådan, hvordan vil det så se ud? Og der kan man for eksempel lave en plade. Der blev lige lyst. Lidt længere, end jeg havde forestillet mig, den skulle være. 8,8. Nu vil jeg gerne lave en plade. Jeg kunne godt tænke mig at få 5 designer til at fortælle mig, hvordan brudlinjen sådan cirka kommer til at se ud. Jeg laver en plade, hvor jeg godt ved, hvordan brudlinjen ville skulle komme til at se ud sådan cirka, så jeg kan kontrollere det. Og det gælder også altså lige så vel for mig som for jer, at det med at lære den her komplekse model, det er bare at prøve det. Så her placerer vi et hul ind i pladen, og så understøtter vi den kun lodret langs kanterne, og så påfører vi lige en testlast på 30 km. Så jeg kunne egentlig godt bare tænke mig, at den ikke, altså den skal ikke kunne holde den her. Så den skal presses til grænsen, så der hvor den begynder ikke længere at kunne deformere eller flyde. Og det kræver, at jeg vælger, at den skal ikke have hardning med, den skal ikke knuses, den skal ikke have trækstyrken med, og den skal ikke have ultimate strain in rebars. Så sådan der. Og ilægning af armeringen, der kan vi bare kaste noget standard i den ene retning, og så lægger vi noget i den anden retning, og så ser vi lige, om den her, den kører igennem. Så nu vil jeg bare gerne have den til at køre igennem. Se den der. Nu begynder den at lægge last på, så 20% last starter den med, og så kører den iterationerne igennem. 40% når den op på. Så nu kunne den ikke holde til de 40%, så den går tilbage til 30, og så prøver den igen og ser, hvad det er. Og nu fandt den en løsning, så nu prøver den igen på 40, og så er der sådan noget frem og tilbage der. Og der kan det være en fordel, hvis man lige bruger lidt tid på nogle gange og lige overveje, hvad indstillinger skal være i forhold til det der. For man kan selv bestemme, hvad default load level skal være. Det er 20%, så kan man så bestemme, hvad er det mindste, den skal teste. Er det 2% for eksempel, den skal kunne putte på, og så se, om det kan holde eller om det kan holde eller ej. Så hvis man har modeller, der kører igennem, så kan man nogle gange få det til hurtigt at kontrollere det. Og hvis de er på grænsen, så kan det nogle gange være bedre at sætte et mindre lønstab ind. Så det her, det er plade, der ikke kan holde. Og her er mine knuder, der ikke er i balance mere for kræfter. Og her for momenterne, når jeg når de her. Altså, det er så princippet over 35%. Men det kan holde til 35%. Og derefter, så bryder den sådan her. Så her får jeg en indikation omkring, hvordan det ser ud, når den ikke længere kan holde.
det passer ret godt med sådan, som jeg vil forestille mig, at det vil se ud. Hvis vi lige tager spændingerne, så stålspændingerne, så armeringsspændingerne, så de røde, det er der, hvor den flyder. Det er 420 megapascal. I x-retningen i undersiden, og så her har vi y-retningen i undersiden. Og så hvis vi tager oversiden, top y, så kommer der til at være lidt heroppe omkring enderne, fordi jeg har fastholdt, så der vil være vipper i den her. Så de er også med i den beregning, den kører i den her analyse. Og den vil med garanti være, se, bottom, rigtig godt revnet. Så jeg har sagt til den, den skal ikke have trækstykke i beton, så den kommer til at revne med det samme, at der ikke er tryk i ladet, eller ja, og så anviser den det her, og den viser som sagt den her med det samme, at den kommer, så er det sådan, den kører igennem, så det vil, I vil også kunne bruge den her, lad os lige se, den her, så den her, den viser også lidt af det samme, som det, jeg lige så for stålet, at den flyder i det her linje, så allerede med det resultat, I har nu, der vil I kunne få en fornemmelse af, hvordan brudlinjen ser ud for, eller vil se ud for den her. Ja. En ting, hvis I sætter det der system op rigtigt, så kører den faktisk ret hurtigt igennem. Altså den kan være hurtigere end den crack section analysis ofte. Så det er ikke nødvendigvis noget, I skal sidde og tænke på, at det kommer til at tage lang tid at køre modellen igennem. Lige lidt praktiske tips tricks, inden vi runder af. Som sagt, mesh sensitivitetsanalysen, lav den. Tjek, hvad er forskellen på det finere og det grovere, og tjek, hvad er forskellen på, om det er raffineret eller ikke raffineret, og sådan nogle ting. Bare lige til at starte med. Så skal I undgå punktlaster og punktunderstøtninger så vidt muligt, altså hellere linjeunderstøtninger eller linjelaster og sådan i stedet for. Det er fordi, at den lokale koncentrerede last, den kommer til at ødelægge lidt det der forhold. Det er ligesom i praksis, du ved, at en punktlast på et eller andet uendeligt lille sted, det kommer til at give en uendelig stor kraft, og så den plastiske motor bagved, den synes ikke, det er så fedt. Det kan sagtens være, at den kører igennem alligevel med søjler osv., men prøv for så vidt muligt at undgå det. Så skal I justere den globale tolerance igennem, når I kører første gang, op til 50, kører igennem, ser hvad der sker, og så kan I sætte den tilbage bagefter. Iterationer per load step, hvis ikke den kører igennem, prøv for eksempel højere iterationsantal, og så se om den vil kunne igennem. Det kunne være 200 hver sted at starte. Så skal I undgå at kombinere med brittle-lignende funktioner, så hvis I har trusses, sæt dem til plastisk i stedet for brittle. Den er heller ikke så glad for detach. Man kan godt lykkes med at køre noget igennem, hvor der er elementer, der er detached til, men man er nødt til igen her at bruge lidt tid på at kigge det sig ind. Som det er lige nu, der fungerer det bedst til enkelte elementer. Altså her tænker jeg på Danmark, så for eksempel den plade, jeg havde, det kunne godt, altså en sitsplade hen over søjler, der fungerer det også fint nok med at se jeres element væk en af gangen. Og så overveje rampebetingelserne kraftigt. Altså er de der overhovedet, og hvad for stivhed skal de have, når de er der? Det er jo sådan set, det, jeg havde for indholdet. Jeg vil lige hurtigt reklamere for kurset, der kommer omkring præcis det her emne, hvor vi går i dybden med alle de her ting, og der er mange ting, at kigge på. Det kommer både i Aarhus og i København. I kan gå ind på strusoft.com/training og se. Og så kommer der webinar. Prefab 23 udkommer lige om lidt. Og mig og Anders, vi kommer til at fortælle lidt om, hvad der er nyt, hvad den kan, og så Willy, han fortæller torsdag den 21.3. om Dimension Beton Tværsnit. Jeg ved ikke, om der er noget, vi skal tage i plenum, Anders? Eller... Jeg tror, jeg har formået at besvare alle spørgsmålene, der har været. Så, så med mindre er der lige nogen, der sidder og brænder ind med noget. Nu har vi lige 5 minutter tilbage, så jeg tænker, vi kan måske lige lade webinaret køre her. 5 minutter, ja. Lige se, om der dukker lidt op. Yes. Og ellers så har vi, så runder vi af for i dag. Ja. Så endelig test af, og så kom med feedback, hvad I synes. Feedbacken er guld værd for os. Der bliver spurgt til modulet, og det er rigtig nok forstået, at der er lavet et nyt plastisk modul til de her plastiske beregninger, som man skal
have tilkøbt til sin programpakke for at kunne bruge de nye elastoplastiske beregninger. Ja. Kommer der lidt spørgsmål, Kasper? Ja, jeg ser. Jeg spurgte om i forhold til udnyttelsen, at vi skal bruge plot til at dokumentere flueben, er det korrekt? Altså som det er lige nu, der er ikke, altså de kontroltjek, der ligger inde i, når I kører det flueben, det er jo Eurocode simplificeret kontroltjek i forhold til sådan noget, sådan nogle kræfter i plader og skiver, og den fungerer ikke så godt til det der komplekse analyse, så det vil være sådan, I skal køre det igennem. Stål. Altså, for stål er det lidt det samme, tænker jeg. Så I bruger plotsene til at kontrollere, hvordan spændingerne ser ud, og så videre. Nu er det efterhånden ved at være noget tid siden, jeg viste den figur af sådan en stålsamling. Men altså, I vil kunne konvertere jeres spareelement om til en skal, og så køre den. Lige nu kan I ikke i jeres 705 design, der kan I ikke tilgå plastic shell data for sådan et konverteret element, men det kommer I til at kunne i det næste. Så lige nu, som det er nu, så kan I tegne skallerne selv, og så sige, det er stål. Og der skal vi måske lige sige, at hvornår den her service release kommer, hvor I kan begynde at kigge på spændinger og tøjninger, altså den er pt. Sat til slut april, start maj, så der regner vi med, at I kan begynde at bruge det her. Og det kommer som en serviceopdatering, så har I 5 design installeret, så skulle den gerne give jer besked om, at der ligger en opdatering tilgængelig, I kan downloade. Ja. Der bliver lige spurgt også til, om man selv kan tjekke, hvilke moduler man har adgang til. Hvis I har en server, så er det sådan, at på serveren, der har I et program, der hedder LM Admin, hvor I kan gå ind og der har I overblikket over jeres licenser, hvor mange I har hver og så videre. Og hvis ikke I kan tilgå det af den ene eller den anden årsag, det kan være, at I har noget IT-folk koblet på, og de er svære at få fat på, så kan I også bare tage fat på os. Vi kan også godt fortælle jer det. Det står også på jeres licensaftale. Så det er også en måde, en mulighed at kigge på den, hvad I har. Og så bliver der også spurgt til revnebiterne, og at man kun kan regne i passiv miljøklasse. Det er selvfølgelig helt op til jer, hvordan I vil gribe det her an. Altså vi kan sige, PT, så er det ikke muligt, når I kører de plastiske beregninger, og I ser de her revneplots, så er det altså ikke muligt at få programmet til at fortælle jer, hvor store er de her revner. Så er det et krav? Ja. Altså, så skal I ind med noget manuelt, hvis I vil gøre det den vej. Eller også så er det at den gammeldags metode, skulle jeg til at sige. Men det er klart, det her det er version 1, vi har udgivet af det her modul. Og der kommer mere. Vi har jo allerede en opdatering i den næste service release, og der bliver ved med at blive arbejdet på det her modul året igennem. Så der vil komme langt flere ting til hen ad vejen også. Yes. Ja, og det er jo stadigvæk muligt, som sagt, at sige, at det kun er ULS, du vil køre den plastisk, hvis det er. Det bliver spurgt til, om vi har kigget på forankring af armering langs rande. Altså, det er noget, vi har snakket om, så det er noget, vi godt kan kigge på. Ja, jeg kan fornemme, det er et ønske, så vi tager det med videre i forhold til udvikling af det. Så det er noget, vi allerede har snakket om, da vi startede at lave det. Jeg skal lige spørge til det igen, om man kan forbryde tilfældene, vælge at køre elastoplastisk og i SLS slå over og køre linear elastisk med crack section. Og ja, det kan man. Der kan I simpelthen gå ind og vælge, at vi kun vil bruge de elastoplastiske beregninger i vores brudkombinationer. Kasper viser her, at I kan gå ind og vælge med PL ind i lastkombinationerne. I kan også gøre det inde på materialet.
ind under egenskaberne herinde. Og for oven, der kan I simpelthen vælge at slå den der fra, som er tændt som standard, hvor der står same for all calculations. Og når I slår den fra, så kan I vælge at slå det fra ind i SQSF og SC, altså alle SLS-tilfældene, der kan I vælge at slå elastoplastiske beregninger fra. Ja. Ja, så kan I lave jeres lastkombination setup, som I plejer, så alle SQSF og SC og så videre, når I kører dem, så kan I sætte dem til crack section, eller hvad I har lyst til. Så længe det ikke er sat til derinde, så er det faktisk lige meget, at I har sat et PL på her, for det kører ikke plastisk, medmindre det ligger ind i materialet, eller I har noget andet. Udmærket. Jeg tror, det var alle spørgsmålene, og klokken den er også blevet 10, så jeg tror, vi runder af. For nu skulle der være nogen, der sidder og brænder ind med spørgsmål, så bare skriv til os, eller ring til os. Så skal vi nok være der. Ja, tak for i dag. Hej. Hej igen.